Fra spildevand og regnvand til Øresund og forbrændingen. Spildevand kalder vi alt det vand, der kommer fra husenes og industriens afløb, toiletter og lignende. I hjemmet skaber vi spildevand, når vi bader, vasker op, børster tænder, vasker cykel osv. Spildevandet havner i kloakken, hvor det blandes med regnvand fra f.eks. hustage og veje, som også løber ned i kloakken. Denne vandblanding indeholder altså både afføring, køkkenaffald, sten og grus, toiletpapir, kemikalier, næringsstoffer som f.eks. kvælstof og fosfor, bakterier med mere. Og det er nødvendigt at rense kloakvandet, inden det til sidst ledes tilbage til f.eks. Øresund. Kloakvandet ledes derfor hen til renseanlægget Lynetten, og jo mere affald og forurenende stoffer, der havner i kloakken, jo sværere og dyrere bliver det at passe på kloakrørene og at rense vandet på renseanlægget. Kloakvandet løber først igennem en rist, hvor alle større genstande sorteres fra, f.eks. vatpinde, hygiejnebind, kartoffelskralder med mere. Derefter bliver fedt og sand sorteret fra i et bassin, hvor der tilsættes luft, således at sand synker til bunds, mens fedt og olie bliver tvunget op til overfladen. Andet tungere materiale, såkaldt slam, bliver efterfølgende også sorteret fra i bassin. Slam fra restene køres til forbrændingsanlægget, hvor det bliver brændt af. Hele denne proces kaldes for mekanisk rensning. Herefter bliver vandet kemisk og biologisk renset, blandt andet ved at naturlige bakterier nedbryder det sidste organiske stof til CO2, vand og biologisk slam. Endelig er det renset vand klar til at blive ledt ud i Øresund, hvor det ikke længere forurener. Sandet genbruges, mens olie og fedt og en del af det biologiske slam omdannes til biogas i rådne tanke og bruges til opvarmning.